Er vi på? Nu er vi på. Jamen, det er fordi, at det her er jo blevet projektet, hvor vi lægger bitte små videoklip op. Sådan, så vi kan skabe lidt opmærksomhed om landsindsamling. Og i dag der har der været møde for alle indsamlingsledere. Og Maria? Ja? Jeg synes, det har været en god dag. Det synes jeg også, det har. Det har været en dag fyldt med god energi og masser af idéer. Ja, det synes jeg. Og et rigtig stort fællesskab, så folk har kunne udnytte hinanden til det, de har lyttet til hinanden, og de har følt, jeg tror virkelig, de har følt det der fællesskab, at vi løfter i flok. Jeg kan ikke huske, Karin, hvor mange var det nu, der kom? Ja, der var tilmeldt lige godt 100, der kom lidt under 100, så det er meget flot. Det er vist nok det største antal, der nogensinde har været til en dag for indsamlingsledere. Det er det, og det vidner om rigtig stort engagement, rigtig stor vilje til at gøre indsamlingen i år til en succes. Det er vi enormt stolte og glade over. Jeg synes især, jeg er imponeret over alle de konkrete idéer og initiativer og lokale tiltag, der bliver diskuteret derude. Og dem skal vi bare have nogle flere af, og så vi kan nå bredere ud og videre ud. Så skal det nok blive en succes igen i 2018. Ja, det skal det jo. Ja, der er 18,5 millioner gode grunde til, at vi gør det, ikke så? Lige præcis. Jeg skulle helst være 19. Ja, 19. Ja, lad os runde op til 20, så. Ja. 20, så. Ja. Vi skal helst have lidt mere end sidste år. Ja. Jamen, så siger vi bare mange tak. Tak for i dag. Fedt, I gad komme. Vi ses. Hej. Hej.